Hej med jer. Så laver vi lige en bøffest, og det gør vi simpelthen, fordi der er væltet 2 tons super lækker kød ind på mit lager. Du får en økologisk okse entrecôte til ribeye steak eller steg, 2,5 kg, 550 til 2 for kun 750. Du kan også vælge 2,5 kg dansk kødkvæg filet, også til bøffer eller steg, 550 stykker til 2 for 750. Og hvis du tænker, det er lidt meget her på det her tid af måneden, så spørg lige din kollega, din nabo eller din ven, om de ikke vil dele. Og allerbedst er det jo, I deler 2 kasser, som giver meget mere mening. Så I både har en entrecôte og en filet der. Og til jer piger, så er det nu, I skal købe til mændene. Det er det, der giver blomster. Og det kan der sendes allerede til jer til morgen. Og alt det snak, så får man næsten lyst til lige at skære sig en lille grillbøf. Jeg kan jo lige... Og det er altså jo selvfølgelig ikke for at friste på nogen måde. Men jeg tændte lige grillen her. Så blev der også frokost til slagteren. Men tak for nu. Skynd jer ind til tasterne. Det kan afhentes i torvhallen, eller det kan få det gratis.